I Danmark står vi bestemt ikke tilbage for at bidrage til Nordic Twilight, for der er masser af nye produktioner på vej. Jeg glæder mig især til Jonas Arnbys spillefilmdebut, Når dyrene drømmer, der foregår på den jyske vestkyst, og skildrer en teenage piges vareulvetransformation og de ydmygelser og udfordringer, hun oplever ved at være anderledes i et lille samfund. En slags coming of vareulvefilm. Stop! Danish Dommedag, som også får premiere i år, bruger kødædende monstre i et parcelhuskvarter som det, der skal lære et par selvoptaget teenagebrødre om livets sande værdier.